We got news for you. We got news for you. We got Velkommen til Verden på Vers. Headlines på Punchlines. Dit ugentlige nyhedsrap show. Mit navn er MC News, og det er fantastisk at være tilbage her med en hip-hop-datering. Vi skal kigge på finanslovsudspil, vi skal kigge på krigen i Syrien, vi skal kigge på krigspiber, og så har vi hele to celebre personer på besøg i dag i studiet. Velkommen til. Ja. Udspil til finansloven. Fokuser på vækst og job. Regeringen vil have det offentlige forbrug skal sættes op. Penge til skole og miljø. Det er set som et forsøg på at korridoren vil sikre jer stemmer for liste ø. For fire gange i træk kunne vi se det ske. Er regeringen skruet ned for forventning til vores BNP? Tegnedrengen bliver ikke så tung som forventet. Så væk skønnet skrues 0,3% ned. Velkommen til Verden på Vers nye ugentlige indslag. Sikke noget gris indslaget, hvor vi går bag om en lidt bizarre eller tragisk kærlighedshistorie. Så ringer jeg sgu til en gammel homie fra Nordkorea. Hører, hvad han lige går og roder med. Og heldigvis så havde han altså lige henrettet sin ekskæreste, fordi hun havde været med i en pornofilm med sit popband. Så her kommer Kim Young Gun og fortæller om, hvorfor han henrettede sin ekskæreste. Du hed Hyung Young, og vi var engang i et forhold. Men jeg tror på kontrol, derfor gjorde jeg din krop kold. Sex med flere fra hun har sur orkestre. Så skal du skulle skydes foran dine forældre. Jeg var tvunget til at beordre mit militær til at gennemhulle hele din krop med et maskingevær. Hvis jeg måtte være med, kunne vi have diskuteret om det var nødvendigt, jeg tilkaldte militæret. Hvordan kunne du glemme din leder, Young Un? Men der får dig til at komme som en monsun. We got news for you. We got news for you. Status på krigen i Damaskus. Skiftet der Assad skruet op for sit gasblus. En massakre sagde FN's våbeninspektør. Over 1400 mænd, børn og kvinder dør. Onkel Sam og Frankrig råbte bare de gevær. Mens England og Tyskland siger nej til militær. Hvordan skal vi stoppe Assad i at dræbe? Skal vi optræde som diplomat eller med missilangreb? Hver time for Syrien flere civile tab. Danmark er en lille stat med krigsskeletter i vores skab. Et emne lige så vigtigt som Bashar al-Assad. Vi kan ikke længere få færøsk makrel i tomat. EU boykotter færøsk fiskeri, import, grove fiskeriet rammer økonomien hårdt. Græsk EU-diskussion fik Merkel i knibe, imens Danmark flippede ud over en pipe. EU vil forbyde de klassiske lakridsikoner. Det gale krigspipen, brandværdi for millioner. Hele torsdag dominerede pipen ind til billedet. Dagen efter var pipekoncerten indstillet. Det havde intet på sig, medier gik i rund hyl, så folk kunne ånde lettet op, mens pressen sagde undskyld. Finland. Navnet er Lucky Pipu. Giv mig din pip nu, eller jeg river dig i to. Denne uge har jeg svedet mellem liv og død, fordi EU vil forbyde min lakrids og sød. Forbyde skib og pipen bliver jeg til skib og skræk. Da jeg hørte om nyheden grov, og jeg ti i træk. Men duftpipen kunne ikke tøjle mit temperament. Tænkte fuck EU, melder mig ind i DF med det samme. De skal fucking ikke sælge min fucking lakrids. Det vil fucking være noget fucking fucking pis. Men det var noget løgn, så jeg tager den med ro. Opnår en pakke eller to af mit narko fra Malarko. Bye!
for you. We got news for you. Så kan jeg sgu ikke få flere rim ud af munden for den her gang. Tusind tak for den her uges omgang af Verden på Vers. Vi ses ind på facebook.com. Skrås dig i Verden på Vers. Ha' en rigtig dejlig uge. Alle sammen. Vi ses.